Hej og velkommen til Anum Gaming og velkommen til Minecraft. I dag der skal jeg se, hvad er Noob vs. Pro til at bygge fodboldbaner? Og ja, Noob har skrevet sit N forkert. Det er meget grimt. Men Bo har skrevet det hele rigtigt. Men vi starter med at se Noob vs. fodboldbane, og så ser vi, hvordan den ser ud i forhold til Pro. Nu klipper vi lige. Og så ser vi Noobs' fodboldbane. Jeg er simpelthen på vej hen til Noob, eller en, der hedder Noobs' fodboldbane. Og ja, her kommer den. Da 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 da! What? Hvad er det der? Der er ikke symmetri. Hvad er det der for en fodboldbane? Og bolden er allerede for stor, det der mål er større end det der. At... Nu siger jeg lige, jeg er ikke lige så, jeg ved ikke helt så meget om fodbold, men jeg ved stadig ikke meget. Og jeg ved i hvert fald, at det der, det er ikke en fodboldbane. Altså, what? Bolden er gigantisk, altså. Altså, nu sammenligner vi lige bolden med mig. Altså, hvad har Noob tænkt på at lave? Ja, men nu kommer i hvert fald Pro's fodboldbane. Jeg håber, den bliver bedre. Nu kommer den. Ja, jeg er på vej hen til Pro's fodboldbane, eller ud til den. Jeg er en fodboldspiller. Jeg går ud til banen. Og hvis kan I se en ændring med mig? Ja. Før da jeg var ved Noob, der holdt jeg en jordblok, fordi det er Noob. Og nu holder jeg en diamondblok, fordi det er Pro. Og jeg er på vej ud til banen. Og... nu er jeg ude ved banen. Tja, da, da, da. Og okay, hvad står der her? Home teams replacement bench. Okay, det hjemmebanen holdes udskifter bank vildt. Og hvad står der her? Okay, der står der udholds udskifterbænk. Det er da fedt nok. Og jeg tror, at udebaneholdet går ud. Og der, hvor jeg stod, der tror jeg, at hjemmebane går ud. Ui. Og der står Pro der. Ej. Det er straffesparksfeltet. Er der 11 meter fra den her til stregen? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11! Der er faktisk 11 meter, så er det 11 meter prikken, yeah! Okay, der er straffespark, jeg tager det ikke, så jeg står bag, ja, cirklen, det gør man altid. Ui, jeg starter bolden op. Yeah, bang! Det er da et fedt fodboldbane, jeg håber snart, at der kommer stadion og bander og det hele på, så kan det nok se rigtig sejt ud, altså med det der nu-bane. Ej, det dur ikke. Der er vi det intro sted. Altså, okay. Og Pro-botten rammer op i krydset. Og Mølmanden troede, den var herhen. Så er det så sådan her ud. Der er straffespark. Og den blå, det betyder modstanderen. Og den grønne, jeg lige tager her. Den grønne, det betyder, hvad? Det betyder mig. Så hvor den grønne er, det er det, at jeg tror, at bolden, den ender. Og det, hvor den blå bold er, det er der, hvor spilleren, han skyder bolden hen, fordi det er der, han vil have bolden hen. Så, det så sådan her ud. Bang! Nej, der var mål! Ej, hvorfor græder jeg som en pettebarn? Jeg tror ikke, der er nogen fodboldspillere, der græder sådan. Ja, yeah. Men det er det mindste Pro-banen. Ej, jeg har bare lyst til at være her, fordi ej, der er symmetri i det hele, altså. Det, ja, jeg håber, at I også synes, at det her det er Pro. Men nu går vi tilbage til introstedet, hvor vi så ser vores outro, så nu hedder det outrostedet, hvor Adam fortæller os de sidste ord.
Ja, det var simpelthen alt fra denne video, så tak fordi du så min video. Husk at subscribe og like, det gør mig glad, det er nemt og lækkert. Hvis du gerne så flere videoer, så bare gå ind på min kanal, Elm Gaming. Hej, vi ses i den næste dejlige, lækre gamer-video. Og også når du går ind på Elm Gaming igen. Hej.